Hørt om det der globale opvarmning. Ja, det er skidt for miljøet, og det koster en masse penge. Det må jo gøre noget ved. Jeg har det. Kom med. Det vil jeg have fundet. En gennemsnitlig dansker bruger 8.302 kWh om året på varme. Det er godt nok meget. Men hvad kan vi gøre ved det? Jeg har det. Vi kan bare tage noget mere tøj på, så vi kan skrue ned for varmen. Hvis du bare skruer 5% ned for varmen, sparer du 1.573 watt-timer. Og det er cirka 3 store Big Macs. Det lyder sgu faktisk som en ret god idé. Hjemme hos Christian. Jeg har et varmeanlæg et eller andet sted i huset, men jeg kan bare ikke huske hvor. Over og tjek ned i stuen. Se, jeg har fundet det! Så er den klaret. Godt, lad os tjekke i morgen. Der burde vi have sparet en masse energi og en masse penge. Dagen efter, hjemme hos Christian. Hvad er sket her? Det er jo sindssygt koldt herinde. Jeg kan ikke føle mine tær. Det var Magnus' geniale idé, der har ødelagt mit hus. Hey, det er ikke min skyld, vi skruede for meget ned for varmen. Jeg ved godt, det ikke var en særlig god idé, men måske kunne vi prøve at træ og finde nogle andre. Hvis Magnus har nogle andre gode eksempler på det, for den var ikke sådan særlig god. Jeg ved godt, det var en dårlig idé, men har I nogle andre idéer?